lidt endnu. Jeg skal ikke tage mig, og så mange timer. Jeg elsker kameraet. Ja, godt. Ingen skulle mere vågne på det
Du får bara hälla några balls då. Kanske kan vi nu. Vi hälsar med efter min Anton Hjöp. I'm so ellis up man. One day. Og stem ned bag bare blive ved nu. Okay. Vi vil have den med sidste gang, Karl Mellem. Skal jeg håbe alt som op? Hallo, du så til jer. Jeg bad de med i går og flæske svær. Gå i skole og tage, vil lære dig en ting, der fungerer her. Politiker, bitch, er det fucking banan. Jeg tager dig alt ud af skole, til op til vi tager. Betaler totalt, jeg træder det hele. Fuck det logik. Jeg giver din kærlighed, som jeg er gaden. Fik formidler fantastik. Tror jeg, at jeg bare kan flere. Hvor er min løs mand? Hvis flere mig vil skyld. Hælder til jer topskatten. Hvor er lige med mig? Jeg har der ikke særlig mange ting. Tror de ved, at jeg tænker mine ting. På din ting, jeg river jer med. Ja, nu bliver jeg ved. Jeg spørger lige virkelig et liv. River systemets fundament ved. Du skal helt tæt på, du skal ikke stå still. Nej, stor dag. Du skal helt tæt på, du skal ikke stå still. Stor, større, numse røst. Giv den op i numse dyst. I kunne være ved mig hele natten uden stop. Og der er mig og en stor guld i den op. Jeg er sikker på, at du er typen, der går amok. Hvis I lige er klar med, om I kalder dig et slot. Kunne det blive nu? De her, det er en gang, så jeg piger på en gang. Ja, jeg er frisk, bare tag en fed. Spis, jeg er frisk på din venindes skæld. Jeg bor lige om hjørnet, bare for med. Jeg tror, det er et hoved, hver gang jeg tager et vælge. Ja. Kom an.
I want to break free.
Nej, det gør jeg ikke.
for det var sådan noget. Ja. Det er dejligt.
ret. Har du fået nok? Just tonight I need a friend. Yesterday's dead and gone, and tomorrow's out of sight. It's so sad to be alone. Help me make you through the night. Thank you.